Så starter jeg jo med dagligstuen og det før omtalte stof, hvor man så kan blande det hele. Og det er jo også det, man skal. Nu vil jeg ikke komme ind på, hvilke møbler og hvilke typer af ting, man skal vælge, og brugskunst og lamper og så videre til stuen. Jeg vil bare sige, at det er det rum, hvor man nu har mulighed for at plukke for alle de andre rum. Den kløgtige iagttager vil så sige, det var rigtig, rigtig smart. Fordi hvis man nu har polstret et par stole, der står nede i soveværelset, man lige tager strømper af på, eller hvad man ellers gør på dem, eller hvis man lige har lavet en lille bænk nede på din børneværelse, eller hvis man på kontoret havde valgt et lille bord eller en lille reol, male en eller anden farve, eller måske Tante Anders arvede i en træsort, der lige har fået en lille staffering, så kan den jo, fordi den er taget ud fra den samme farveskala, tages ind i stuen. En rigtig god idé, det er, hvis man for eksempel har lænestol eller ekstra spisestuestol, så sætter man rundt omkring på værelserne i hjemmet med de farver, der komplementerer. Så hvis man en dag er rigtig mange i stuen eller spisestuen, så tager man bare møblerne fra værelserne op, og så ligner det ikke noget, man har stykket sammen og har fundet et eller andet sted ude i garagen til den lejlighed. Så sørg for, at værelserne, alle rummene, som vi snakker om, komplementerer stuen, for så kan man altid flytte ting ud og ind. Det samme gælder måske et par sengelamper, der bliver byttet om, eller et par stuelamper, der bliver til sengelamper. For på den måde sørger man jo for at købe kontinuerligt, uden at skulle smide ud hele tiden. Og som rosinen i pølseenden kan vi jo så sige entréen. Nu er vi jo i den del af verden, der stadigvæk vælger at have en entré. Jeg personligt, eller vi, har valgt ikke at have nogen entré. Vi går direkte ind i stuen. I bedst amerikansk vis. Og der er måske nogen, der ikke synes, det er særlig spændende. Jeg har rigtig mange kunder, hvor vi har valgt at lade entréen være køkkenet, eller det første rum, man går ind i, bryggersagtig løsning. Ikke bryggers med vaskemaskiner og ting og sager lige umiddelbart, men man stiger ind i et rum, så man næsten allerede er inde i hjemmet, uden at have det der lille skur, som man kalder entréen. Men hvis man vælger at have en entré, hvis man bor i et hus, hvor der virkelig har været et bøjet arm, og nogle paneleringer, og noget trappeopgang, og noget, jeg skal komme efter, en gammel villa, så er entréen jo det sted, hvor man skal køre alt det personlighed af, man overhovedet kommer afsted med. Det skal jo være hjemmets husalter. Det skal være der, hvor man kan gå på opdagelser og se billederne af børnene, eller forældrene, eller hesten, eller hunden, eller hvad man nu har. Fordi det er et rum, man er i relativt kort tid, men man kan godt gå ud og gå på opdagelse. Lav endelig et husalter i entréen. Hvis man ikke gør det, så er det selvfølgelig oplagt at have til at dække tøj og ting og sager på. Men jeg synes måske, at det er smartere, hvis man vælger i et tilstødende rum at lave et ordentligt skab med plads i, som man får gæster. Så går man derind, om det er de første 2 skabe i ens bryggers, som ligger i forbindelse med en entré, hvor man siger, jamen den bøjlestang bruges altså til, når der er gæster, og til alt det tøj, vi har på, når man kommer hjem. Fordi lige meget hvor man vender og drejer sig, så er det altså hverken pænt med stumtjener eller med knager med 10 lag tøj ovenpå. Det bliver aldrig pænt. Nu brugte jeg lige starten med det her klip med at disse folk, der bor sort og hvidt. Det er jo ikke sådan, det skal være ment. Men jeg synes jo bare, at et grønt hjem, et brunt hjem, et orange hjem, altid er flot. Der er jo ikke en farve, der er rigtig eller forkert. Og vi skal passe på, at vi dikterer hinanden et hjem, og vores hjem hurtigt bliver et hjem, man skifter ud på, så man skifter tøj ud. Der er i branchen sådan lidt en joke, der hedder, at dem, der skifter hjem ud og interiør ud hver 3. måned, det er frisørhjemmene. Men det vil jeg ikke sige, fordi det er et spørgsmål om, at man tør at være sig selv og få personligheden ind. Så hvorfor vælge kun sort og hvidt, når livet nu er i farver? Og husk, livet er ikke de ting, vi har, men dem, vi deler det med.